Hi, my name is Elias Larsen, and today I am going to try and make this new world record from 35 meters away with the crossbar with a Rabona. Lørdag den 27. januar 2024, der fik jeg faktisk sat en officiel verdensrekord over Varanas FC's stadion, eller kunstbaner for at være helt præcis. Det her bliver lidt af en video, hvor jeg connecter the dots fra, hvordan at jeg for bare et halvt år siden blev faktisk opereret i mit knæ, på grund af for meget Rabona til 6 måneder frem, hvor jeg lige har sat en verdensrekord med Rabona som det længste og mest præcise spark nogensinde. Og for at kunne gøre det, så skal jeg netop tilbage til for et halvt år siden, hvor jeg blev opereret i mit knæ. Bag 2022, der begyndte jeg faktisk at få ondt i mit knæ hver gang, at jeg kom op på banen og sparkede for meget til en bold. Det var ikke rigtig noget, jeg brugte så meget tid på at skulle tænke over, fordi jeg blandt andet ikke strækkede mig, og jeg var bare vant til, at hvis jeg havde ondt et sted, så skulle det nok komme væk. Men det her ondt her, det blev ligesom værre og værre, og det nåede faktisk til et punkt, at jeg kun kunne lave 2 rabonaer, hvor jeg sådan sparker på mål, og så gjorde det rigtig, rigtig ondt, og så kunne jeg dårligt nok gå. I starten af 2023, der spillede jeg en opstartskamp i fodbold, og så skulle jeg lave en vending, hvor jeg sætter en spiller af, og kunne lige pludselig bare mærke, at jeg kunne ikke gå mere. Det gjorde simpelthen alt for ondt, og mit ben, det gad ikke strække sig eller noget som helst. Så jeg tog hjem og ringede til lægen med det samme, og fik faktisk en henvisning direkte efter. Et halvt år senere blev jeg så opereret i mit knæ, menisken sad i klemme, så den blev fjernet, og så har jeg faktisk slidt brusken på begge sider af mit højre knæ. Så de borede også nogle huller i min lår for at kunne se, om det kunne reddes via noget væv fra lårmusklerne, et eller andet, noget i den stil, jeg har ikke forstand på det. Det korte og det lange er, at alle de spark, jeg har lavet med Rabonaen gennem de sidste 12-14 år, har faktisk ødelagt mit knæ rigtig meget. Også fordi, at der jo ikke er nogen retningslinjer med det her Rabona-spark. Jeg var ligesom en af de første på de sociale medier til at få det til at gå viralt med at ramme overliggeren, og har lavet rigtig, rigtig meget med Rabonaen, blandt andet udviklet det på den måde til, hvordan man sådan kan knække det, at man kan trille bolden frem osv. Noget, der faktisk blev kopieret fra mig af, er rigtig mange andre store sociale medieinfluencer, som har brugt det efterfølgende. Men som sagt, så er der altså bare ikke nogen retningslinjer omkring det, derfor ved man ikke, hvad er sikkert og hvad er ikke sikkert. Og dermed, at jeg bliver ved med bare at fyre til bolden på den måde, jamen så mit knæ, det rammer så det venstre baglår, hele tiden og før eller siden, jamen, så bliver det bare mere og mere slidt. Da jeg i sommer blev opereret i knæet, der fik jeg faktisk at vide, at jeg skulle tage passe rigtig meget på, fordi at hvis nu, at jeg skulle ud og dyrke sport og ligesom kommer til skade, så ved de ikke, hvad mere de kan gøre, eftersom at jeg har slidt begge sider af højre knæ, og menisken allerede er væk. Det havde jeg rigtig svært ved, for jeg har altid drømt om at kunne stoppe alt det, jeg godt kan lide at lave på min egen præmisser, og ikke på grund af en skade. Så allerede dengang havde jeg i tankerne, at hvis jeg skulle stoppe det her, så ville jeg først komme tilbage og så slutte af med et brag. Jeg gik så ind på Guinness World Records hjemmeside og ansøgt om 2 nye verdensrekorder. Det første er den længste Rabona-spark på overliggeren, og den næste det er det hårdeste spark med et Rabona nogensinde. Der gik cirka 8-10 uger, og så fik jeg et svar om, at de faktisk er blevet approved og mangler pending evidence, altså hvor jeg så gør det og ligesom sender dem videoerne. Og så blev det efterfulgt af nogle guidelines af Guinness World Records for ligesom at have styr på, at alt bliver så officielt som muligt og så præcist som muligt. Jeg skulle blandt andet bruge FIFA-approved fodbolde, og så skulle jeg bruge en landmåler, som skal have styr på, at afstanden fra overligger til bold
ligesom stemmer overens med de 35 meter. Oven i det, så var der også noget hældning på fodboldbanen, som der skulle være styr på, og målene, at stolperne og overliggeren ligesom er målt overens med, at det er nogle 11-mandsmål. Og så skulle jeg også bruge minimum 2 vidner til, at jeg faktisk får det her gjort, som jeg ikke kender i forvejen. Først og fremmest ville jeg gøre det her med mit yndlingsmærke, så jeg fik kontaktet Puma og præsenteret ideen for dem, og det var de klar på, hvilket var super fedt. Så de sendte mig et par nye fodboldstøvler, som jeg så brugte til verdensrekorden. Og så sendte de mig også noget tøj, som jeg rigtig gerne vil have på, men desværre kom det lidt for sent, så det bliver til en anden video, jeg allerede leger med tanken om mere om det senere i videoen. Derefter så tænkte jeg, at hvis jeg skal have FIFA-approved bolde og en bane, der lever op til deres krav, jamen så er der jo ikke noget bedre end en professionel klub. Og dermed, at Randers spiller i Puma og har nogle fede faciliteter, jamen, så kontakter jeg dem, præsenterede ideen for dem, og der var de mere end klar på at skulle hjælpe mig, hvilket er super fedt. Jeg er Ferhat fra Randers FC. I'm a kid man. I have FIFA football size 5. Jeg havde mindre end 24 timer til at skulle finde en landmåler, da jeg dagen efter skulle til Randers og ligesom gøre det her. Og efter et par fejlede forsøg, så fik jeg fat i landmålerkompaniet, som var klar på at støtte mig med det her projekt her, hvilket jeg værdsætter rigtig, rigtig meget. Steffen Lange, I have a land survey company, landmålerkompaniet, and I'm here to verify that 35 meters from the goal line to where he gonna kick. Så efter at alle pieces ligesom blev connected, så var der kun én ting at gøre, og det er at finde Randers og for det her ligesom gjort. Faktisk lidt spøjst, for jeg føler ikke, at jeg var nervøs på noget som helst tidspunkt. Jeg var mere end klar til at gøre det, meget excited. Det er jo noget, jeg har brugt de sidste 12-14 år på at lave, og især efter min operation, så var jeg mere motiveret til ligesom at få gjort det her. Der! Nej! Hvad foregår der? Mit mål det var ligesom at ramme ind for 10-20 spark, udelukkende fordi at jeg bliver træt jo flere spark, at jeg laver, samtidig med at jeg bliver mere og mere udsat for at få en skade. Så efter de der 20-30 minutter, der valgte jeg at holde en pause, fordi at jeg ville ikke blive ved med bare spark for spark, og ligesom generobre fokuset og gøre det på en ordentlig måde. Jeg havde hele tiden følelsen af, at jeg nok skulle ramme, netop fordi, at jeg sparkede en smule over eller en smule under rigtig, rigtig mange gange. Så det var bare et spørgsmål om tid. Når jeg ser på klippet, så kan jeg tydeligt se glæden i at skulle ramme den overligger, for det er jo selvfølgelig ikke bare glæden i at sætte den verdensrekord og gøre den officiel. Det er også mere, at jeg for bare et halvt år siden havde sået i mit knæ, efter at jeg blev opereret og troede, at det faktisk var det med fodbold. Den her video her kunne jeg have lavet på rigtig mange måder. Jeg kunne også have undgået at skulle snakke med jer og ligesom have en dialog omkring det her, og bare have lagt den op på en anderledes måde. Det kommer jeg måske stadigvæk til at gøre. Men jeg synes, det er vigtigt for mig, at ligesom mine følgere derude hører, hvordan at hele processen har været. Og forhåbentlig kan det jo være med til at motivere jer omkring, at hvis I har et mål, en drøm eller et eller andet, så kan I se, hvad der kan ske på bare et halvt år fra virkelig for mit vedkommende af at være helt nede i bunden. Som en sportsmenneske at være skadet, lige blive opereret, for at vide, at jeg skal tage passe rigtig meget på med at dyrke sport, til lige pludselig at komme tilbage på en ordentlig måde, hvor jeg genoptræner og bliver ved med at tro på det, og strække mig, og så ligesom sætter mig et mål og går efter det. Det synes jeg er meget vigtigt at tage med, end et stykke papir, hvor der står, at man har en officiel verdensrekord. World record. Let's go. Congratulations. Thank you. Ja, tillykke. Tak. Tak lige så med. I'm out. Thank you.